Hey folkens, Swag Gaming her. I dag så skal vi spille Skywars inde på Hypixel. Så ja, lad os bare komme i gang. Og vi spiller det solo, fordi ja, jeg har ikke lige nogen ven med i dag. Ja, det er rimelig fedt. Ja, fordi det er jo sommerferie og sådan noget, så de fleste er ude at rejse. Normalt solo. Jeg er ikke særlig god til Skywars, så derfor spiller jeg bare normalt. Jeg har heller ikke voldelig mange kits. Men det bedste kit jeg har, det er disco kittet. Disco. Mit mål er så okay, det er lidt. Ja, okay. Jeg vil selvfølgelig bare sige, mit mål det er selvfølgelig at vinde. Hvad er det? Det er jo et easy mål. Det er easy at vinde. Ja. Lad os bare sige det er easy at vinde. Jeg ved ikke hvorfor stammer. Mærkeligt. Nå. Okay, vi skal bare... Ja, jeg kan ikke nok gå op i en trappe, når jeg lige pludselig... Okay, vi har fået rimelig meget lort indtil videre. Så vi tegner ikke godt på, at vi vinder. Wow, ham der, han har fået bue og diamond bukser. Nej, ikke bukser. Diamond sko og diamond hjelm. Oh my god, han har fået en heldig start. Det er unfair. Lad mig gætte, jeg dør her fra start af, fordi han skød mig buen, ikke? Altså, det er... Nej, okay. Nej, fedt. Jeg failede bare selv. Yeah, jeg failede jumpet. Okay. Det var temmelig nu fail, det der manøvre, det var. Man skal lære sin fejl, ellers så bliver man aldrig bedre. Okay, jeg gider ikke at lyde som en skole eller sådan noget. Ja. Det her map, det er faktisk mit hademap, fordi der taber jeg altid. Så det tegner allerede ikke godt på den her runde. Åh, oh, der er meget iron. Iron. Hvis I vil have, at jeg spiller på en eller anden server, som I godt kan lide, eller sådan noget, eller vi vil spille sammen, så bare skriv server IP'en i comment. Oh my god. Virkelig undskyld, men hvis I vil spille ind på den her server, skal I bare mc.hypixel.net. Så kommer I ind på den her server. Det kunne være rimelig fedt at spille sammen med nogle af jer, ikke? Så kunne det også være fedt, hvis I havde Skype, så man kan snakke sammen. Men whatever. Lad os bare gå ud og vende det her game her. Vi skal ikke bare stå her og snakke for evigt. Det kommer vi aldrig nogen vej ind. What? Bare mig, der forsvandt den iron block ud i ingenting. Der skal også være plads til glitches. Okay, vi har ikke ressourcer nok til noget. Okay, den her runde her, der taber vi. Sorry to say. Hvorfor skal vi ej være så uheldige? Der er så mange, der allerede får gode ting. Og jeg er bare uheldig. Okay. Se lige ham, der samme her. Hvad har jeg? Jeg har noob armor. Han er pro armor. Det er ligesom noob vs. pro video. Og jeg er så desværre noob. Hej dude. Smadrer de party. Hvad så der dude? Yay, nu bliver jeg også skudt efter. Og nu falder jeg void. Det går godt, hva'? Ja, det går utroligt godt. Okay. Hvis I vil link... I kan link et video til den her, i den her kommentar. Hvor I klarer den på 0,5, ikke? Altså, hvor I bare vinder. Så vil jeg sidde og være mega sat. Trist. Så sidder I bare og klarer det hele, og jeg sidder bare her og taber. Okay, det... Jeg får altid sådan nogle dårlige ting. What? Hvorfor skal jeg få dårlige ting? Jeg vil også gerne lige have lidt held. Bare en lille smule. Men det må jeg så ikke. Det bliver også helt fint. Det skal der også være plads til. Sådan der. Hey, her kunne man næsten lave I am stone challenge. Det kunne I skrive. Ej, det var glitch. Really? Det var glitch. Det så jeg selv, det der. Ja, blokken den glitchede altså. Det så jeg. Wow. Det er troligt. Okay, men vi må håbe, at den her runde kommer til at gå godt uden glitch-blok. Glitch-blokke. Ja. Sådan der. Rimelig ribt et træ af clay.
say something. Men whatever. Det er man selv om. Altså, er det bare mig, eller får jeg en masse lorteting? Har jeg fået noget godt indtil videre? Okay, ledende spørgsmål, men ja, det har jeg ikke. Altså, der dudes. Hey, dudes. Vil du dele på mig? Dude, jeg har ikke noget. Okay, det var meget betænksomt af dig. Prøv lige at se ham. Jeg har ikke en chance, har jeg? Nej, lad være. Nej, really? Don't. Hvad har jeg gjort dig? Ej, lad være. Lad være. Lad være. Hvorfor skal jeg være så uheldig hele tiden? Jeg er aldrig heldig. Hvor trist. Okay. Okay, tag dig sammen. Vi går over og gætter flækker, der er lige ved siden af os. Det var sent til chance for at vende den her rundt. Altså, det er det næste runde, hvor vi faktisk har fået gode ting. Men så er resten af chesten sikkert lort, ikke? Hvis vi får en god, så er resten sikkert skrald. Wow, det er godt lavet, hva'? Okay, lad os se. Nej, ikke særlig god ting. Får vi et svært? Ja, det gør vi. Der. Okay, vi får så ikke chancen for at dræbe vores nabo. Yeah. Og vi får ikke så noget særlig godt som sædvanligt. Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg forventer at få en runde. Jeg har bare prøvet en runde, hvor man får virkelig gode ting, ikke? Så vinder man bare. Okay, den er rundt. Der lader det bare som om jeg vinder, ikke? Der vinder jeg. Det må vi hugge. Okay, jeg kan lige hugge. Yes. Ja, jeg vinder. Jeg har vundet. Nix. Nej. Dræb ham, hjælp mig. Okay, det går virkelig skrald det her. Det går virkelig skrald. Trist. Hvorfor går alt så skrald for mig? Skrald. Okay, lad os lave lidt disco. Okay, lad os lave sådan en psykopat runde, hvor man slet ikke spiller, som man skulle gøre. Sådan en runde, for eksempel, hvor man tager sådan her. Slowly. 0 km i timen. Lad os gøre det. Det her, det skal være en disco-runde. Det skal ikke være en alt for tænke-runde. Ja. Oh my god, hvor er det bare lige. And I'll say, hey, yeah. Oh my god, tjek den sang ud. Den hedder bare unangivet. Nej. Say song. Hi dudes, må jeg være med i jeres party? I ligner, I hygger jer. Lad os. Hvad skulle det til for? Jeg vil bare gerne over at dræbe dig. Har du problemer med det? Det var tæt på det der. Fail. Hvor trist, hva'? Fail. Den burde komme på videoen om vores top 10 fails, ikke? Fail. Ham der, han burde have noget i chesten, lige var han ikke mega hurtig til at komme over på ham den anden sø? Var han ikke? Jo, guldbukser. Okay, 5 armer og 3 lort. Okay, guld, det var sådan lidt lort. Men ham der, jeg dræbte, han havde også rimelig dårligt armer, så hvis jeg havde dræbt ham, så ville det være ubrugeligt alligevel. Kan jeg få det her? What? Guddommeligt. Men så har vi desværre ikke en Isaiah-hjelm. En Isaiah-hjelm. Okay, det lyder rimelig dårligt. En Isaiah-hjelm. Man skal ikke lyde sådan en bro-agtig. Nope. Du slår mig ikke. Nope. Jeg har ikke. Jeg kan flække ham.
Victory. Jeg vandt. Hvad så der, dudes? Hvad så der? Hvad så der? Hvad så der? Nå, så vandt jeg lige. And I said, yeah, yeah. Jeg vinder igen. Jeg sagde, jeg ville vinde. Jeg lovede jer det også. Okay. Lad os lige købe nogle souls, så jeg kan... Souls, sådan der. Så kan vi lige gå ind og vinde en masse souls. Okay, hvad vinder vi? Hvad vinder vi? Hvad vinder vi? Hvad vinder vi? Kom så. Giv mig en mega sygt kit. Ja, okay. Det tyder på et lort kit. Speed boost perk. Sidst. Okay. Nu tager vi en chance. Mega mode. Mega mode. Hvis jeg er mega noob til mega modes. Eller det er så for sammen, det er faktisk rimelig løgn for det. Hver eneste gang, hvor jeg spiller mega mode, der har jeg faktisk vundet. Okay, ikke hver eneste gang, det hedder sådan. Basically over halvdelen af gangen, der har jeg vundet. Det er rimelig lækkert. Okay, 4 moments later. Vi venter bare lige. Det er altså videre. Vi kan godt lige at vente. Jo, yeah. What's up, dude? Simpleo, eller hvad fanden det hedder. Like leap. Hey, dude. Oh my god, der er mange. Og nej, du er ikke min gud, siden jeg siger, oh my god. Hej, dirt, mand. Hej, dirt. Skal vi ikke bytte skin? Dirt. Wow. Et ansigt i nej. Wow. Utroligt. Eller ikke utroligt, men det er sådan... Rigtig sjovt. Hey, dude, det er faktisk mit sted. Har lige bestemt. Kan du ikke lige flytte dig? Jeg vil gerne have det sted for mig selv. Jeg kan godt lide, vi tager den samme, selvom vi gik ned til samme sted. No, da. Du kan lige få den der. Så den der. Nope. Den der. Altså, det tegner rimelig godt, det her. Altså, de ting, vi har fået, det tegner rimelig godt. Kan vi ikke få nogle pickaxe, så vi kan hugge det der? Wow. Hey, what the fuck? Wow. Ja, den her runde, den gik perfekt. Altså, jeg synes, den bedste runde nogensinde. Mærk sarkasme. For helvede. Eller, det er ikke sarkasme. Ironi. Oh my god, den kommer til at lyde som en skole. Det er helt ikke. Okay, vi prøver en runde mere mega mode. Nej, det gør vi faktisk ikke. Det gør vi ikke. Det magter vi. Mega mode, der taber vi. For at være helt ærlig. Det er vi ikke så gode til. Fire. De er rimelig seje, de der effekter der med det der ild der bagved. Så prøver vi indtage mode. Der er det easy at vinde. Jeg kan godt lide at sige, at det er easy at vinde over alt. Og det er det så ikke, fordi jeg taber næsten overalt. Men at vandt er det mest en runde, ikke? Det er vi enige om. Det har jeg selv et bevis på. Der. Okay. Der er min søsplade. Sådan der. Okay, vi har fået et rimelig godt svær, faktisk. Hvad er det her? Det er Splash of Poison. Poison kan vi ikke bruge til noget. Oh shit. Ej, really? Seriously? Så god ting, og så skal vi dø. Typisk. Nå, men jeg vil bare sige mange tak, fordi I har set den her video. Jeg håber, I nåede den. Husk at like og subscribe, hvis I vil lide den her video. Og dislike, men bare I skriver kommentaren, hvorfor. Så ses, folkens.